Hold da op. En også med den pude. Nå, kommer de over til os nu? Nå, det gør den, Lotte. Nej. Jo, det ser fint. Det ser fint, den lille sød. Og hjem. Ja. Nå. Ja. Det er bare for mig lidt. Der er ikke noget at være bange for, vel? Lidt.